der, hvor jeg havde sådan allermest brug for folk, som synes jeg var nice, hvor jeg sådan var 14 år. Der var ikke nogen. Men så mødte jeg Marit og Jay. Hvis man ikke har noget fællesskab at kunne spejle sig i, hvem er man så? Vil du ikke blive ked af det, hvis vi to ikke var venner mere? Jo da. Hvad fanden sker der? Kan du huske ham, da vi så ind i Monkey? Ham der, den vildt smukke. Han har en følelse af, at du ikke kan lide ham. Hvis man hele tiden omringer sig selv med larm, så slipper man ligesom for at face, hvor lort man egentlig har det. Må jeg godt ligge her? Må du gerne. Så får jeg da lidt nærkontakt i mit liv.